Mikkel Lassen, 45 minutter til dig i dag. Hvordan var det at komme ind og få lov at udfylde sin rolle? Jamen altså, jeg synes, det var super dejligt at få noget spilletid, og det er jo det her, vi har opstarten til. Det er at få en masse minutter af benene. Jeg har ikke spillet så meget i efteråret, og så komme ind i sådan en kamp her og levere et godt stykke arbejde til en sejr med hjem, det er utrolig vigtigt. Ja, hvor vigtigt var det trods alt at få sejr? Nu vender vi faktisk det hele, vi er jo bagud 1-0. Jamen altså, det er altid vigtigt. Uanset om det er en træningskamp, eller om det er en Superliga-kamp, eller hvad fanden det er, så er det altid vigtigt at få 3 point eller en sejr. Så. Og synes du især, at du lykkes bedst? Du kom til et par gode indlæg især i starten af anden leg, og så også udfyldte din defensive rolle. Hvor synes du, du er bedst? Jamen altså, nu kom jeg så ud på højre bank og spille igen. Helt klart min favoritposition. Jeg vil egentlig bare starte med en solid defensiv, og så arbejde derfra. Kommer til nogle gode indlæg og forsvarer rigtig godt, så jeg synes selv, jeg får vist mig rigtig godt frem i dag. Du er et ungt hold, vi stillede med, især i anden leg. Du kunne godt være talsmand for det hele. Hvordan synes du, I klarede den? Jamen, jeg synes, alle går ind og leverer en super fin indsats. Altså, det var fandme fedt at se, at alle bakker igen og gav 110%.